Vi er stået op klokken 4 ved campingpladsen ved Saltstraumen. Men mørkt, det bliver det jo ikke rigtig heroppe nord for Polarcirklen. Vi er på vej de 30 kilometer ind til Bodø, hvor vi skal med færgen ud til Lofoten. Ej, det er skønt. Lofoten er en øgruppe, der strækker sig over 200 kilometer i havet ud for den norske vestkyst. Vi har set meget frem til at skulle cykle mellem de takkede fjelde og den enestående natur op langs de mange øer, som er forbundet af færger, broer og tunneller. Lofoten ligger i Arktis over Polarcirklen og er på samme breddegrad som Grønland. Men takket være cirkulationen af Golfstrømmen oplever Lofoten et bemærkelsesværdigt varmere klima. Vi er ankommet til byen Moskenes her i den sydlige del af Lofoten og cykler nu op i nordlig retning mod byen Reyne. Sikke et view. Så skal vi bare ligge her og cykle langs perlerækken af øer. Fedt i det her vejr. Reyne er nok en af de mest spektakulære byer på Lofoten. Det lille fiskersamfund med 300 indbyggere er bundet sammen af en kæde af øer via broer og snoede veje, der bugter sig gennem landskabet. Vestfjord ligger på den ene side, og Regnefjorden med sine høje fjelde på den anden side. Det er da det mest idylliske stykke Norge, vi har kørt i det her. Hold nu kæft, mand. Wow.
Temperaturerne skifter ufattelig hurtigt over korte afstande, så selvom solen skinner, og må vi stoppe at have regnjakkerne på. Så er det vist blevet tid til et lille café-stop. Her passerer vi en af de utallige hvide sandstrande på Lofoten. Nogle af dem har været kåret som de smukkeste strande i Norge. Og flere af dem har også været på en international liste over verdens smukkeste sandstrande. Men det er så vildt her. Hold nu op. Der hænger en tyk dyne af tåge over os, så temperaturen har lige fået nogle nøk ekstra nedad i kuldegrader. Wow. For bare et kvarter siden cyklede vi i tågen på bagsiden af fjellene her. Og det er den tåge, der nu nærmest flyder ned ad fjeldsiden. Jeg har set mange betagende steder i verden, men aldrig nogensinde noget som det syn herude over bugten. Det er helt vildt. Det ser vanvittigt ud. Helt vildt. Heroppe hænger der 2 fiskeørne. Det er godt nok nogle store pipfugle. Inden vi cyklede ind i bugten, havde vi snakket om, at det kunne have været rart med en bro henover, så man var fri for de 5 km omvej. Men de ord, dem tager vi godt nok i os igen. Så nåede vi de cirka 5 km rundt langs hele bugten, så nu går turen ind over øen. Svolvær, det er også, går det ind imellem de 2 fjeldsider her. Så skal vi igennem Napstram-tunnelen, 1,8 kilometer, som vist er ret brat. Ja, og vi kører altså under vandet her, så nu skal vi snart til at op ad.
Det er tydeligt, at fjeldene har stor betydning for, hvor tåge og skyer de lægger sig i landskabet. Og med Lofotens savtakkede profil, jamen, så er der ikke noget at sige til, at vejret er omskifteligt herude. Vi har fået et par teltpladser her på Bro Stranda Camping, så her har vi slået lejr for natten.